Hello and welcome to Danish Pronunciation for Beginners. My name is Allan, and this is Dialog 27, Dialog 27. Hvor du sød? Hvor du sød? How sweet of you, or how sweet you are. The pronunciation focus of this video is when you have a word beginning with a vowel and the word in front ends with a consonant, the consonant will try to move up in front on the following word. So, den is pronounced in spoken language as den er. He is, han is pronounced ha-na. Han er 30 år. He is 30. Han er 30. And the same goes for hun-na. Hun er sød. Hun er sød. Mikkel og Jeppe er tilbage i deres lejlighed. Mikkel tager sin mobil frem. Du skal lige se den her video. Du skal lige se den her video. Jeg er ikke i humør til det. Jeg er ikke i humør til det. I'm not in the mood for it. Kom nu. Den er sjov. Du dør af grin. When something in Danish is really funny, you can say, you die of laughter. Du dør af grin. Jeg er lidt træt. Jeg er lidt træt. Remember, pull jeg er together as jeg. Jeg er lidt træt. Skal vi ikke se en film i stedet for? Skal vi ikke se en film i stedet for? Jo, lad os det. Jo, lad os det. Læg dig på sofaen. Lie down on the couch. Læg dig på sofaen. Så kommer jeg med is og cola. Læg dig på sofaen, så kommer jeg med is og cola. Hvor er du sød? Hvor er du sød? Selvfølgelig. Selvfølgelig. Det manglede der bare. Det manglede der bare is a way of saying that's not a big deal. Det manglede der bare.